Moskva? Far! Hvad, er du ikke gået i seng endnu? Jeg har ikke fået nogen godnathistorie. Nå, ja, det kan vi jo ikke have. Har du spurgt din mor? Nej, hun gider aldrig. Du skal læse godnathistorie. Okay, jamen, skal vi så ikke prøve en ny dag? Nej, det skal være den gode. Den her? Bliver du aldrig træt af den? Ikke når du læser den, far. Okay, lad os se her. Skoven så et kagehus, følte med det samme, som var jeg i en rus. Og ind igennem vinduet, der kunne jeg jo se, der boede ingen heks, men kun en dejlig fe. Hun var af sukker, så sød, af marcipan, så blød, af candy floss, så fin. Hun skal blive min, bange, bange på.